byen er forskellig fra landet, hvor vi er her. Det er en anden verden, hvor man bare er en lille brik i spillet. Heroppe på landet er jo master of the trees and the flowers and the bees. Mest træernes, biernes og blomsternes mester. Det er jo heroppe, ikke? Det er ikke en by. Der kan man bare gå i kongens have, hvis man så meget som plukker en krokus. Så får man tæsk af politiet. Men det startede jo med, at jeg mødte Asger Jorn, og han sagde så, Cobra, det var en fiasko, sagde Asger. Cobra, det var kraftigt en fiasko. Og det var en fiasko, fordi det ikke førte til verdensrevolution. Der var ikke noget revolt i Cobra ret meget, altså ud over slagsmålet, den åbnede. Meningen var jo, at for det var jo, de kaldte sig også, de var kommunister, eller salonkommunister, hvad fanden man kaldte det dengang. Men de ville jo ændre verden, at de ville helst have revolution her nu, ikke? Og det skulle så Cobra være med til, på en eller anden måde, ved at lave en ny folkekunst. Men det gik i hundene, det blev jo bare museumsudstillinger. Det nåede aldrig rigtig videre end til en række udstillinger. Så kan man sige, det var også godt nok, sådan set. Men altså, det var det problemet med Cobra. Og det gik i opløsning også, og der var ikke enighed om noget. Det gik bare i opløsning. Da Asger Jorn blev syg af tuberkulose, så gik det i opløsning, ikke? Han faldt om på gaden i Paris. Han havde også vitaminmangel. Han fik beriberi. Og så skvattede han om i gaden i Paris og havde ingen penge, så de måtte ned og hente ham. Nogle af hans kammerater fra Silkeborg kørte ned og hentede ham i varevognen. Gammel folkevognsrobot. Så det var sådan en, det var en bil, og han havde Erik, som kørte ned og hentede ham. Han havde nogle fiskedamme op nord for Silkeborg. Så Asger lå på de der sildekasser og blev kørt hjem og kom ind på Silkeborg tuberkulosesanatorium og blev kureret. Men der var Cobra slut, og Asger var så svag, han måtte tage ned i Alperne for at få luft. Ikke? Derfor var Cobra for ham en fiasko, og der var frem til sidst i 1950'erne. Altså Cobra blev startet i 1947, det er jo fandme længe siden. Ikke? Så det er jo fortiden, vi selv graver endnu. Ikke? Men Cobra, den blev startet i 1947, to år efter verdenskrigen var slut. Fik den startet ned i Paris, der sidst på året. Så æbbede den hurtigt ud, altså 47, 48, 47 var jo knap, det var sidst på året. Så var det 48, 49, 50, 51, så var det ved at være slut, ikke? Så det blev ikke rigtigt til, hvad de drømte om. Men hvad fanden gør det her i verden? Det blev til noget andet, det var godt nok. Men Asger synes, det var en fiasko der, da han var blevet ved at blive rask. Ikke? Han synes heller ikke, det førte til noget. Han havde ikke rigtig fået samarbejde andet end at få snuppet Constance kone. Det var også et godt samarbejde. Og så ville han starte noget nyt. Og så spurgte han, vil du være med? Ja, det vil jeg da godt. Hvad skal du ud på, siger jeg så. Ja, hverdagen skulle afskaffes. Kunsten skulle op på et nyt niveau, sagde han, mens han tykkede på cigaren, ikke? Jeg er med, sagde jeg så. De internationale situationister, det er et åndssvagt navn, ikke? Men ideen var så, at man skulle hæve kunsten op på et andet niveau og sprænge rammerne og få tilskueren til at være deltager. Så der skulle ikke være nogen tilskuer, men de skulle være med alle sammen, ikke? Og så på den måde, så skulle man aktivere hele verden. Det var sådan set grundigt. Skulle man afskaffe hverdagen? Det synes jeg var et godt program. Det skulle man jo også ændre byen, så at folk kunne være med i byen. Før den tid var byer jo noget. Ja, det er de sgu stadigvæk, ikke? Det var bare at se ind på Københavns Havn. Det var store og monumentale foretagender med triumfbuer og slotte og så videre. Det var meningen, det skulle væk. Så skulle vi gøre noget, som var levende, mere i stil med Tivoli. Bare afsted, hvor man også selv altså måtte være med til at bestemme. Så derfor lavede vi en udstilling ned i Møntergade, som vi kaldte Coritus, og vi lavede nogle manifester, og der var alle de der tyskere, de var med op, ikke? Og
Så har vi købt to nedlagte legetøjsfabrikker fra Falitboet. Og dem hældte vi ud på gulvet nede der, hvor vi udstillede. Det hedder Galleri Jensen, ikke? Det var meningen, at vi skulle starte i kælderen, og så skulle der fortsætte op i gaden, ikke? Nu var vi jo så heldige, at TV Stops konkurrent, som hedder Gutenberghus, eller Anders And. Anders And skulle bygge et nyt hovedkvarter derinde i Møntergade. Der ligger jo hele Anders And nu koncentreret, ikke? Bortset fra jeres konkurrent, Nordisk Film, ikke? Det ligger ude i Valby. Men de tilhørte ikke Anders And dengang. Men der skulle så bygge hele, og hele et stort stykke af den smukke gamle by skulle de bygge om. Så der de rev hele den gamle by ned. Og så har de altså bygget noget frygteligt grimt noget, der er blevet så forfærdeligt derinde. I gaderne ind bag ved Rundetårn og sådan. Det er ret uhyggeligt, der går derinde nu. Og der var et kæmpe plankeværk, og så helt ved det legetøj ud på gulvet i galleriet, så kom folk fisen ind. Og så lavede de hele udstillingen. Det er kraftedeme den nemmeste udstilling, jeg har været med til. Vi behøver ikke at lave en skid anden af grund, der opmuntrer folk. Så var vi pludselig midt inde i Aladdins hule. Og så havde vi aftenen, der var en del luder der i Møntergade dengang. De var nede og holde, de kom ned op. En af luderne sagde, jeg er også digter. Kan du så ikke komme ned og læse digter op? Så jeg sagde, jo. Så var der digteroplæsning for luder, og det var fandme sket. Og vi havde koncerter, hvor alle i hele var med til at lave koncerter og sådan noget. Og så kom der nogen ned og sagde, hvorfor fortsætter I ikke op på gaden? Så sagde vi, det er kraftigt også vores plan, og så møffede vi op på gaden. Og det foregik om natten. Vi besluttede, at vi ville male hele Anders And. Det så fandme så kedeligt ud. Der var et plankeværk, det var 4 meter højt, og så var det 300-400 meter langt. Så det var ret store stykker at arbejde på. Så vi byttede os til farverne. De var nu godt nok så stive, så vi måtte nærmest have hammer og mejsel til at få dem op, ikke? Men det gik. Og vi ringede rundt til en masse danske kunstnere, de ville ikke være med. De syntes ikke, det var fint at male på gaden. Har I fået tilladelse? Så var der så en, der sagde, nej, vi har ikke nogen tilladelse, så vil vi det skide på. Jeg arbejder kun når staten beder mig om det, sagde de. De var så også helvede socialistiske, ikke? Staten skal bede os om det, ikke? Vi skal have lov. Jeg skulle sætte nemt tro, der var i Rusland, ikke? Men det var det ikke. Så vi stillede op. Ja, Albert Mertz, han sagde, tror du, jeg er gademaler, sagde Albert Mertz. Og Poul Kjærnes fandt ud af, at konen var gravid, vi ringede sgu til mig. De syntes, det var nedværdigende at stå og male for sjov, for at lave byen om til en kæmpe legeplads. Så vi stillede op med, hvad jeg siger, malebøtter og begyndte at male. Ikke? Jeg ved ikke, tyskerne de må høre godt. Pludselig var de væk altså. Så stod Nas og mig tilbage med malebøtterne. Og så hørte vi jo altså, at det nærmede sig med crescendo, babu-babu, ikke? Og så blev Nas og mig anholdt og kørt ind til Antoniestrasse, politistation, og der blev vi jo så buret ind. Og jeg vil sige, så var succesen jo hjemme, ikke? Sagde Nas næste dag. Det var kraftigt, men godt politiet kom, sagde. Det er virkelig succes, vi bliver svinet til i alle aviser. Det gjorde vi også. Vi blev kaldt reklamemalerne, og vi blev ved, sagde dem ikke, hvad det var. Og det eneste, vi faktisk søgte, det var at lave et alternativ til den der grimme reklameby, som vi var i, ikke? Men nu fik vi altså pludselig så meget presse, så de blev misundelige på os alle sammen. Og bagefter fik vi en kæmpe bøde, ikke? For tilsvining. Og af offentlig tilgængelig Vejgadeplads. Så ved Vejgadeplads, der er plankeværket ikke med i loven. Det var de ligeglade med. Plankeværket fik også, ikke? Jeg tror, vi fulgte det op mange gange siden, så vi fik jo den ene bøde efter den anden. Jeg tror, jeg har fået over 120.000 kroner i bøde. Det var mange penge dengang, når man lægger det sammen. Jeg har også set i spillet, ikke? Men min kone dengang, hun var så smikledelig. Hun var ikke undværet mig i 3 dage, så hun kom. Hun havde fandme lånt penge, som jeg måtte betale tilbage, for jeg kunne komme ud 4 dage før strafafsoningen var slut. Og jeg tænkte, ellers nu er jeg sluppet for hende, men den gik ikke. Hun stillede kraften ved porten ude i Vesterfængslet. Med pengene og det hele. Coritos? Ja, det er jo næsten, altså, vi lader opfandt sig også, i stedet for coritus, så kalder vi det coritus. Og coritus, det betyder bold, ikke? Eller samleje, for at være fint, ikke?
Eller en knæbetur. Hvad fanden siger man? I København nu. En ordentlig skrald fisse, altså. Det betyder koritus. Der satte vi et R ind, så er der noget med, ja, i stedet for at man skulle bolle, så kunne man altså lave noget sammen. Noget andet, der fungerer på samme måde, ikke? Og på den måde, så er der både kunstnere og deltagere, og så få tilskuere som muligt. Det var det, det gik ud på. Det kan man jo lave på tusind måder, ikke? Men det er en vej, det er, at folk skulle være deltagere. Og så bryde den der grænse ned. Og der fik vi jo stor konflikt med Asger Jorn, fordi han mente jo, at kunst, det var en ordre, som kunstneren gav. Så sagde vi, det er meget godt, om der var ingen, der kan forstå en skid af den ordre alligevel. Der kan vi lige så godt lade være at lade som om, at det er en ordre. Så kunne vi så, alle mennesker kan være med. Det er jo problemet med tv, det er svært. Dem ser man og glor på snothullet, ikke? Og på teater sidder man og glor på scenen, og på en happening, der står man og glor på kunstneren. Så ville vi lave noget andet, hvor folk kunne være med i en proces til at lave nogle ting. Ikke bare Fluxus, det var mest sådan ting, der ikke eksisterede. Vi ville have med til at lave noget, der var virkeligt, ikke? Helst ville vi have, at hele byen skulle fungere sådan, ikke? Eller hele verden. Det var så bare noget, vi synes, ikke? Det blev jo aldrig rigtigt til noget. Men der er der brugt mange grænser ned siden, og det har vi da været med til i hvert fald. Så blev det jo til så meget andet, ikke? Efterhånden så blev det jo... 20 år efter begyndte de jo at lave det, der hedder graffiti, ikke? Og sådan. Det er udtryk for lidt af det samme, kan man sige. At man bliver totalt pacificeret i byen, ikke? Og det hele skal ligne, hvad hedder det, en altertavle, ikke? Vi laver det anderledes. Der kommer så ind i Det Kongelige Teater, der ligger som stenørken inde på Kongens Nytorv. Med to store koryfæer, og den ene synes jeg, kan jeg i hvert fald godt lide. Jeg kan godt lide begge to, både Holberg og Ønslæger, det kan jeg faktisk. Men man kan jo ikke sige, at Holberg har skrevet til Det Kongelige Teater, det er jo løgn. Han skrev til Grønnegade Teater, som så senere blev til Det Kongelige Teater. Og der skrev han i løbet af kort tid med ekspresfart nogle stykker på det danske sprog. Og et rigtig morsomt dansk, så det faktisk fungerer lidt endnu, ikke? Og så blev det jo Kongelige Teater, med kongen havde ret til at se Lusen og sådan noget. Det var ret ulækkert. Men det skulle være til blærehovedsbetændelse for Danmark, så man kunne tage diplomater sådan ind i Det Kongelige og vise, at vi havde teater, der var næsten lige så pænt som det i Paris og i München og i London, ikke? Det var det Kongelige Teater gik ud på. Men samtidig... Så var det jo sådan, selvom de største del af kulturpengene gik, eller næststørste, gik til Det Kongelige Teater, ikke? Selvom man fyldte med forskellige pladser, hele året rundt. Og ikke bare den der forrøvede socialklasse 1, der kom der. Selvom man fyldte alt med nye folk hver dag, så var det ikke engang 8% af den danske befolkning, der nogensinde ville nå at komme i Det Kongelige Teater. Så derfor lavede vi en aktion i Det Kongelige Teater. Og det var Madame Butterfly, som jo er en dejlig opera. I tredje akt har hun meget rørende arie, Madame Butterfly. Hun er geisha i et japansk... Jeg kan sgu ikke blive klog på, om de mener, det er et bordel, eller om det er et rigtigt geisha-hus, hvor de bare bliver værdigt underholdt med musik og digte. Det, der hedder escort. Det er en finere form for escort. Kulturel escort. Det findes der stadigvæk meget af. Nu er det så damer og pigerne inde i Danmarks Radio, så kan man se, om man kan få en baghylde hos dem bagefter med at blive. Men i hvert fald så, Madame Butterfly handler om, at et amerikansk admiral får en datter med sådan en geisha. Og den er altså skrevet som følge, fordi amerikanerne de ankrer jo op uden for Tokyo, Yokohama der med kanonbåde og tvang Japan til at åbne sig. Og det har han så snuppet der til historie til operaen. Så han får et barn med hende der, Madame Butterfly, og så rejser han sin vej. Og så kommer han pludselig tilbage og forlanger barnet udleveret. Det er sådan set handlingen. Og så begår hun harakiri på grund af den der amerikanske officer. Så tænkte vi, det var sgu lige passende, der når ham Yankee står med sin fine uniform.
og hun lige skal til at stikke sværet ind, så startede vi simpelthen og stoppede opførelsen af Madame Butterfly. Det var sgu skæg. Vi havde skaffet, samme sted som vi skaffede maling for os, der havde vi skaffet 10.000 hundeknaldperler. Så havde vi også hundepropper. Der havde vi over 2.000 hundepropper. Det var noget, man brugte i gamle dage, når man kørte på motorcykel. Det kan jeg selv huske, når jeg kørte på cykel over i Vestjylland. Jeg havde sådan et job med at skulle rense nogle fiskedamme. På de 15 km, der var 4 tossede hunde, der får i røven på mig hver gang, ude på den jyske hede. Så skulle jeg tænke, at der skulle jeg have haft hundepropper med. Der brugte man, jeg cyklede bare helvedes hurtigt. Men der var nogle af de her sådan hundeprop, bum, så blev hunden bange. De troede, de skød efter dem. Dem havde vi med, dem kunne man skyde med, stoppe i pistoler og skyde med. Det lød om, lød fandme som en rigtig pistol, ikke? Og så havde vi købt hele den øverste billige langside, helt op foran der, hvor proletarerne sad. Så har vi lavet 10.000 flyveblade, der hedder Ned med den kongelige kunst. Og så opførte vi altså et stykke op fra den billige langside. Det var aldrig sket før i det Kongelige Teaters historie, at publikum har opført et stykke. Og så havde vi altså de flyveblade, og så havde vi sådan nogle lange banderoler. Og så havde vi købt ud i sports, jagt og sportsmagasinet. Så havde vi købt 20 trillefløjter. De kunne satan ned med skære igennem det kongelige kapel, det må jeg sige. Og der, vi oplevede noget, jeg skulle aldrig opleve det, for jeg troede ikke, at et symfoniorkester fungerede på den måde. Så da vi startede, så startede med, at vi råbte, nu går vi til den, drenge. Og så startede vi med trillefløjterne. Og så røg de der lange banderoler ned med den kongelige kunst, ikke? Ud med kadaveren i den kongelige ligkiste. Sådan nogle lange banderoler, det var ret flot, ikke? Og der er højt ned på det kongelige teater, ikke? Så vi har lavet nogle rigtig lange banderoler, ikke? Og Danmarks rigeste dame, hun fik en i nakken. Hun hed Lillian von Kaufmann. Hun ville ud, hun havde gæster med fra New York. Eller fra Boston, tror jeg, det var. Så da de her rejste op, og der var forvirringen var ved at brede sig, og så begyndte flyvebladene at synke ned, ikke? Og Lillian von Kaufmann sagde, lad os komme ud, hvad er det for nogle bydelige anarkister, skreg von Kaufmann. Så sagde hende der, amerikaner, jamen, hvor fanden er stinkbomberne? Vi bliver her til stinkbomberne kommer. Det er dem, vi bruger i USA, sagde hun så. Men fru Kaufmann gik alligevel. Og nu havde vi ingen stinkbomber med. Altså. Vi havde de der, som vi smed ned i hovedet på orkesteret, de der knaldperler, ikke? Og de fik dem ned på violinerne og i nakkerne, og jeg ved sgu ikke hvad, ikke? Og så havde vi de der tryllefløjter der, som... Og det mærkelige var, at hun stod og sad der med sværet, og så skulle hun til at begynde at synge. Og vi kunne høre, hvad for nogle instrumenter, der stansede først. Hvis I kan regne det ud. Hvad for nogle, der stansede sidst. Det var dem, der hørte mindst efter musikken. Ham, der stansede først, det var bassen. Han havde hørt efter den musik. Så stansede trommebatterierne, ikke? Så stansede violoncellerne og blæserne, ikke? Til sidst så sad første violinerne og file. De hørte jo ikke efter det. Så stoppede de også. Og det allersidste, det var, at man hørte Madame Butterfly. Hun sagde sådan lige... Og så opdagede hun det også. Så rejste hun sig op, ikke? Men det er svært, efter hun havde næsten begået harakiri. Og vi blev ved og smed... Der var mange. 10.000 knaldperler, det er fandme mange. Vi smed og smed og smed, det var rigtig skæg, og hundepistolerne knaldede, og fløjterne, og vi var jo, jeg tror, jeg har købt 50 billetter, tror jeg. Der var en hel del piger med, må jeg sige. Det var dem, der stak af først, da der virkelig kom røg i køkkenet. Og så gik der lidt, og det var sådan, man skal forestille jer et japansk geishahus. Med lør japanske lamper og japanske borde inde ved gulvet, og folk i kimonoer og hele lortet. Pludselig så kommer den her ind i Aarhus. Det var en af senere bare, han skulle se, hvad fanden det var, der gik for sig. Musikken var stoppet og sådan noget, ikke? Så kom der en her ind i blåt jakkesæt med mappe. Det var en af kontoristerne. Så kom der flere med blåt jakkesæt og mappe. Orkester synes, det var altid. Så havde de tid at få sig en bajer, ikke? Så de lavede tusch i D-dur for fuld gardin.
Så tænkte de, så kunne vi få det stoppet med en tus. De synes, det var altid at stoppe lige der. Men vi blev bare ved med knaldperlerne. Så lavede de en tus til dem der. De lavede 7 tusser, og så synes de, det var nok, ikke? Så var der nogle af violinisterne, der blev tosset. Så allierede de som scenearbejderne, så fæste de op på den billige langside. Nu skulle vi have nogle tæsk. Nu findes der i København noget, der hedder Wagner-selskabet. De var tilfældigvis i Malmø for at høre en opera af Richard Wagner. De sagde så til pressen næste dag, at hvis de havde været der, så havde vi kraftigt fået så mange tæsk, at det ville ligne sidste akt af Ringen, der hedder Ragnarok. Kender I ikke? Nibelungens Ring af Wagner. Det slutter med, at jorden går under i Ragnarok, ikke? Så skulle vi fandme have fået Ragnarok til det. Men de var altså nu heldigvis desværre i Malmø. Men da de her scenearbejdere kom op og begyndte at låse øre til os, så stak pigerne af. Vi nåede lige at redde knaldperlerne. De ville ud og smide knaldperlerne i lokum. De ville ikke tages med noget belastende på sig, vel? Men der var ikke noget. Snart de kom ud i gang, så var der allerede panser derude, ikke? Og de blev gennet hen i garderoben, alle pigerne, ikke? Sidst var der kun Nash og mig tilbage. Og så får de på og begyndte at ville banke Nash, så trak han sig også smilende tilbage, ikke? Så var jeg den eneste, jeg holdt fast i stolen. Og så de der to violister, de prøver at brække mine fingre, ikke? Ved at sparke på dem, da jeg holdt der. Jeg kender ikke det. Men hænger der. Der var to gamle aboniner, de skrev, "Slag dem ihjel! Smid dem ud over kanten!" Og så prøvede de at brække mine ben, men jeg har jo altså, som I kan se her på fjernsynet, nogle rigtig ret kraftige ben. Den gik satme ikke, altså. De hoppede på dem og lagde dem over kanten. De gjorde alt. Prøvede at brække mine arme. Det var nogle rigtige banditter, ikke? Pludselig ved jeg sgu ikke, hvad skete der. Pludselig var der en, der tog fat i mig på med en enorm krafttest. Det er simpelthen, man kom op af gulvet, ikke? Det var sådan en lille civilbetjent. Så skulle jeg lige til at give ham en på snotten. Så sagde, hvem det er, jeg redder dit liv for helvede. Kom nu her. Så fik han hale mig ud, før jeg vidste, at jeg er allerede blødt over hele hovedet, ikke? Så min skjorte, den havde fået partifarven, den var helt rød, ikke? Så stod jeg derude, så kom jeg op og slås med ham derude, ikke? Så vi får rundt som to bier, ikke? Men han var altså, han havde lært noget, ikke? Og samtidig så hørte vi nogle trapper, nogle trap nede, og så kom politiet 8 og 8 op ad trappen, marcherende med udrykningsuniform på. Og helt lortet, der er de fået gennem os alle sammen, og så blev vi kørt op på Antoniestrasse politistation igen og sat ind to bokser af 50 mænd. Jeg skulle aldrig være udsat. Vi sagde, at der er gravide piger i. Ikke alt det pis, sagde så bare ind. Så blev vi lukket ud en og en, ikke? Undtagen Nash, han ville ikke opgive sit navn og adresse, ikke? Hvorfor jeg må vente på ham til klokken 4 om natten, ikke? Jeg stod og frøs uden for Antoniestrasse politistation, så blev han fandme. Sidst så sagde de, vi ved godt, hvem du er, kan du så se at komme hjem? Så tog de ham i hovedet og smed ham ned ad trappen, ikke? Så sådan var tonen dengang. Politistationen blev også lukket siden. Fordi den ligger lige siden af Berlingske Tidende. Berlingske Tidende har jo gode forbindelser. Og I ved måske, at Hans Engel er gammel journalist på Berlingske Tidende. De drak bravn derinde. Og Hans Engel kan også lige en ordentlig lille en, ikke? Så var der svingdøre i Berlingske Tidende, og for at det skulle være overklassens avis, så var de jo lavet i bronze. Så sådan en fuld skiderik journalist kom ud fra Berlingske Tidende, så blev de jo ved at snurre rundt, ikke? Så snurrede han hele vejen hen i Antoniestrasse, der blev han så sat i en detention. Det synes de ikke om på Berlingeren, der var for mange journalister i detentionen, så derfor så, da de havde god forbindelse, fik de flyttet politistationen. Vi er jo et fredeligt distrikt her i den indre by, sagde de. I dag er det hovedsædet for IMI, et stort grammofonselskab. Sådan er det. Men der var succesen hjemme næste dag. Det må jeg skulle sige. Folk, de var fuldstændig op at køre. Tænk, at vi ville skænde nationalplanet. Det var næsten værre, end hvis man havde forført en lille pige i børnehaven. Altså. Der var virkelig had mod os. Og det fortsatte i mange år, det havde. Fordi vi svinede dem til. Ligesom vi svinede Kulturministeriet til og Danmarks Radio. Den ene kunstner efter den anden har været ludhamrende fattig. Asger Jorden, som bare et eksempel, ikke? I Kobra havde de noget, der hed Kobrasyn. Det var lungetuberkulose. Og næsten alle Kobra-medlemmerne havde lungetuberkulose. Herop havde det ikke. No. Det var, fordi han levede i fri luft. Jeg har heller ikke gonoré, sagde han, eller syfilis. Det er sgu dejligt.
Men til gengæld sagde Hiob, så kan jeg heller ikke få noget fisk. Det er altså, jeg er 40 år en kendt kunstner, jeg kan ikke få noget. Jeg, kraftigt, jeg har søgt land og rig rundt, de vil ikke. Så siger de, sagde Hiob, det er fordi, jeg lugter af sved, når jeg kommer ind på finansieringen. Og det her, men jeg cykler sgu da helt ud fra min have i Rødovre, og ind til Sjæl Lortenborg, hver gang der er finansiering. Det er ikke så ordentligt, jeg lugter af sved, sagde Hiob. Det er da bare naturligt. Så det kan jeg ikke lave om på. Så skal jeg jo tage bussen, og det vil jeg ikke. Så var Hiob. Så siger han, hvad gør du så med pigerne? Ja, sagde han, så jeg onanerer, sagde han. Jeg banker den bare af. Men det går ikke til spil, sagde han. Jeg går ned i en kop, og så drikker jeg der bagefter. Ingenting må gå til spil. Fortalte Hiob mig. Sådan foregik det. Og han var jo lige det modsatte af det kongelige teater. Han var sin egen mand, han lavede sin egen verden. Ude i en lille have, ude i Rødovre. Og på den anden side, og han var sgu meget, livet sgu meget fattigt og spartansk. Der var overhovedet ikke råd til nogen armbevægelser. Så fik han lidt indtægt efterhånden, men det var sgu ikke meget. Man kunne købe Hiob-billeder for 75 kroner, ikke? Sådan var det. 125, så var han jo glad, ikke? Han havde sin cykel og sin lille lejlighed. Og så havde han sin kolonier ude på Kampstrupvej, hvor der nu er villakvarter. Nu vil de bygge et museum for ham, ikke? Så de rigtig kan reklamere, at denne store berømte kunstner har boet derude. Men da han boede der, der ville nogle af naboerne ville have ham smidt ud, fordi at haven var fuldstændig overgroet med naturlige planter, som gederams og mælkebøtte og hyldebær. De synes, de var så forfærdeligt. Vi har haft mange diskussioner, også med Bart og Meinhof-gruppen, der hvor vi skulle være kommet med i. Vores teori var, at Bart og Meinhof-gruppens teori dengang, det var jo, at man skulle lave det, der hedder en polarisering. Og det vil sige, at man skulle lave nogle ting, så politiet ville komme helt op på mærkerne, så efterhånden skulle Tyskland blive til en politistat. Og så vil folk vende sig imod politiet, og så vil man have en polarisering mod politiet, fordi politiet vil generer alle. Så sagde vi, jamen det, du tager, I tager sgu helt fejl. Fordi hvis I smider en bombe i en eller anden gade, så kommer politiet, og de passer på gamle tante Anna. I tager helt fejl. Den polarisering, som vi drømmer om, den kommer ikke på den måde der. I vil aldrig vinde, hvad de heller ikke gjorde. Det var Bart og Meinhof-gruppen, det var et totalt fiasko. Det må man sige. De opnåede overhovedet ingenting. Andet end at få fordrejet hovedet på en masse mennesker. Og vi var meget imod den politik, fordi vi kunne ikke se, at der ville komme nogen polarisering. Der ville bare komme en masse vold. I lyset af det, så indledte politiet jo på Christiania og andre steder noget, som hed Uropatruljen, som opførte sig på den mest bestialske måde. Og besætter. Jeg har også været med sådan til noget husbesættelse, eller boet i gamle hus, ikke? Og der opførte politiet, altså politiet, selve ordenspolitiet, de var som ikke så slemme. Men da Uropatruljen kom, så troede de jo kraftigt med, at det skulle være Maklud og kompagni, ikke? De sparkede døre op, de bankede folk, og det var helt utroligt, altså, hvad de lavede. Det var nogle forbandede møgsvin, var det, og den voldsbølge, der er kommet af det, og konfrontationerne ude på Nørrebro, som har en gammel historie, og som ikke bare har den autonomernes historie, det er jo, der er jo rod i en gammel besætterbevægelse ude på Nørrebro, blandt andet. Og det har også rod i ønsket om, at folk skal være med til at lave, være med, aktivt med til at lave den verden, de er i. Eller have mulighed for det, i hvert fald. Det er en gammel ting ude på Nørrebro, som slet ikke er startet med de autonomer. Men da Uropatruljen satte ind, der skete der en forandring i klimaet, og i niveauet af vold. De bankede folk, de nedværdigede dem og ydmygede folk. Det var rigtig modbydeligt måde, de opførte sig på.
Jeg tror, det er det, der har sat de autonome i gang for alvor. I Tyskland var det jo tilsvarende, men tysk politi er klogere. Tysk politi er meget opdraget efter idealer, at de ikke må være Gestapo og Nazi. Og det kan de selvfølgelig ikke undgå. Altså det er ligesom, det ligger mere i den, men det, der lå i urpatrullen, det var, at de skulle smække på tæven og bruge alle midler for at få stoppet A, B og C ting. Og det har ført til den vold. Folk, der er blevet behandlet sådan af politiet, de bliver tosset, ikke? Og det har faktisk ført til de der konfrontationer med Brosten og så videre. Politiet har selv bedt om det, altså. Det mener jeg 100%. Og begivenhederne, som de har udviklet sig ude på Nørrebro, viser jo også, at for eksempel skudepisoderne, den måde, det efterhånden er blevet opklaret på, hvordan politiet har skudt ind i menneskemængden. Udviklingen har jo på mange punkter givet de der unge mennesker ret som autonome. Jeg kender nogen anden, fordi jeg har lavet noget med kulørte klat. Men når folk er sure på de autonome, så er det fordi, de smadrer deres ruder. Det er ikke noget at sige til. Det vil jeg da også blive skidesur over. De vil også selv blive tosset, men man må huske, at det er en generation af unge mennesker, som selv har fået ruderne smadret af politiet. Så forskellen mellem os og de autonome, det er, at vi aldrig har forsøgt at ødelægge noget som helst. Undtagen Madame Butterfly og sådan noget. Det har ikke været vores politik, og vi har ikke bildt os ind, at vi på nogen måde kunne nå en polarisering eller tvinge nogen til noget af den hårde vej. Det har vi aldrig troet på. Vi tror på, at man skulle være lidt snu og hurtig, og så kunne man arbejde med idéerne. Vi har aldrig brugt den teknik, som de autonome gør. Der er nogle streger, vi aldrig har gået over. Som de autonome har gået over. Det er så nogen, der er sure over. Det er der ikke noget at sige til. Det ville også være sur, hvis de kom herop og smadrede mine ruder. Eller hvis de holdt graffiti og begyndte at ødelægge min væg. Nu er jeg gået med ældre, ikke? Det er der ikke noget at sige til, men altså på den anden side, vi jo selv være med til at sætte graffiti ind i gang. Og sådan er det. Og jeg må sige, at det er jo en drøm, og jeg ser meget positivt på det. Jeg synes, det er en drøm om vitalitet i byen, og de der store foretagender. Byen er forskellig fra landet, hvor vi er her. Det er en anden verden, hvor man bare er en lille brik i spillet. Heroppe på landet er jo master of the trees and the flowers and the bees. Træernes, biernes og blomsternes mester. Det er jo heroppe, ikke? Det er ikke en by. Der kan man bare gå i Kongens Have, hvis man så meget som plukker en krokus. Så får man tæsk af politiet. Så byen er en anden verden end landet. Den pacificerer folk utrolig meget. Og vores bevægelser, og jeg mener også de autonome, det er et forsøg på, at folk skal være med i situationen. Jeg tror bare, at autonome er blevet fanget i den proces, der hedder, at man skal slås med politiet. Fordi politiet er lige sådan. Det samme gælder Hells Angels. Men politiet og Hells Angels, de er meget mere til fælles, derfor de slutter fred. Politiet der faktisk minder meget om Hells Angels. De er klædt på samme måde, ikke? Mentaliteten er samme korps, og de skal stille, og motorcyklerne skal være flotte, og bilerne skal være pæne, ikke? Og facaden skal være i orden, og så løber de, så det strinder, ikke? Så de kan slutte fred. Der er ikke ballade med Hells Angels mere. Autonome, de er ikke sammen. De vil sgu selv bestemme verden. Og så er det altså nu blevet til Brosten, og meget ubarmhjertig kamp, synes jeg. Som ingen kan styre, og jeg tror ikke nogensinde nogen kommer til at styre det. Det bliver til håndgribelige beviser på, hvor meget folk hader politiet. Og på et eller andet tidspunkt tror jeg, det også vil resultere i, at politiet lærer at opføre sig noget bedre. Jeg kan huske, at jeg kom bare ud på Christiania, og jeg havde nogle kærester derude, og så boede jeg hos dem. Og da jeg kom gående ud af Fredens Ark, og da jeg lige skrev en artikel om, hvor dårlige narkomaner bliver behandlet i Danmark, det er jo en skandale, ikke? Og det er jo dommerne og politiet, og dem hængte jeg så ud, ikke? Skrev en dødsattest. Det er ikke dommerne, tog hans liv. Politiet tog hans liv. En stakkels narkoman stod der, så politiet tog hans liv. Så beskrev jeg, hvordan de opfører sig ude på Christiania, og hvordan de opfører sig over narkomanerne. Først, du bliver taget. Narkomani er faktisk en sygdom. Ligesom cigaretrygning er en sygdom, så er narkomani en sygdom. Og man kan ikke komme ud af den.
men de syge mennesker, dem der ryger cigaretter, de kan så klare den med at betale skat, ikke? Men dem der er på, hvad hedder det, fixer, de kan jo ikke betale sig ud af det med skat. De er pludselig, så snart de har fået den sygdom, der hedder narkomani, det er en fysiologisk sygdom. De siger godt nok, at den er psykologisk, men det er den kræftende med ikke. De bliver fysisk afhængige af de der stoffer. Den sygdom, den bliver kriminel. Og der er cirka i Danmark i dag 20.000 mennesker, der er fuldstændig uden for lov og ret. Så vil jeg tro, at der er en her på 30.000, der lever af at bilde dem ind, at de kan kurere dem. Ikke? Det er fuldstændig absurd. Og så er der endnu flere i politiet, der lever af at genere dem, banke dem, nedvurdere dem, alt muligt. Og så er der selvfølgelig også folk i politiet, der er pæne mennesker, altså så man skal se bort fra. Der var jeg skrevet de artikler i Ekstrabladet, der var nogle specielle domme over narkomaner. Og det var simpelthen forfærdeligt. Så derfor er den situation i Danmark i dag, politiet de nedvurderer narkomanerne og gør ikke noget. Og så har vi Hells Angels, det andet politi, de leverer så stofferne, ikke? Det er skide god trekant, så er der narkomanerne, de er klemme. Og narkomanerne, de må så, hvor fanden skal de klare? De bliver nødt til at blive kriminelle. De er allerede kriminelle, så laver de indbrud. Hvad fanden skal de ellers gøre? Det er frygtelig tilstand, der er i Danmark. Det skriver jeg så nogle kronikker om. Og specielt, at de bankede løs på Christiania. Og politiet tog deres liv, stod der så i Ekstrabladet med sådan et stort kors på. Ikke? Så holdt der kraft dem sådan i en panserbil dernede. Og de sagde, kom herind. Jeg kom ind til dem, ikke? Så sagde de, kom ind, så skal der kraftigt få nogle ører til, og sagde de der, ikke? Så jeg skide godt, I sætter mig ind, ikke noget problem, ikke? I tør ikke slå på mig alligevel. Nej, sagde de, det er sådan en talemåde. Kom ind og få nogle ører til, og sagde de så igen, ikke? Så sagde de mig ind, så begyndte de at fortælle, hvor forfærdeligt det var at være urobetjent. Har du nogensinde stået med en kniv i maven? Så sagde jeg, nej, men jeg har haft en pistol op i snuden, du. Du skal bare vide, altså, hvordan de opfører sig over for os, sagde de så. Vi er virkelig nervøse. Mange af os har mavesår. Vi er døgnlæver alle sammen, og det var så forfærdeligt ved urobetjent, ikke? Så siger jeg, jeg har jo set, hvordan I fører jer frem op på Christiania. Hvordan I smadrer døre, hvordan I bare koster rundt med folk og tiltaler dem på den mest svinske måde. Jamen, du forstår, det er en svær situation, det er sgu ikke så nemt. Så lød der pludselig et brag mand ind i politibilen. Så var der faldt sådan en stor murbrok. Så stor. Var smidt ud fra taget i Fredens Ark, den landede lige oven i taget politibil. Så sagde, der vil du sige, de er ved at slå os ihjel, de er ved at slå os ihjel. Jamen, I har sgu overlevet, sagde jeg. Tillykke. Så kan I fortsætte. Men på den måde er det jo, at man kommer ind i en situation, som er låst. Det synes jeg er synd for de autonome. Det er synd for narkomanerne. Vi er ikke i en låst situation. Vi har været i den, og vi kan gå videre. Det synes jeg er en fordel. Og det er måske forskellen på autonome også. Vi er ikke låst i den situation. Vi kan køre videre. Og det er lidt tragisk, sådan som forholdene er i København for øjeblikket. For alle parter. Og jeg synes, jeg skulle aldrig være sammen med så fede folk, som Kulør der Klat. Det var kraftedeme dejligt. Det var virkelig morsomt. Og de gik bare rundt og spredte farve over hele byen. Det var en dejlig ting. For der var ikke nogen, der var så beskidt og snuske som Nørrebro. Det kan jeg jo tale mere om. I det, jeg har boet derude i 3, 4 år, 5 år, har jeg boet på Nørrebro. Da der var beskidt, det der hedder røde, hvad det nu hedder, da så de der salonsocialister kom til at hedde Røde Rose, ikke, så blev der lavet nogle caféer. Ikke? Det er den socialisme går ud på, det er for at lave nogle caféer og en børnehave. Ikke? Dengang var der ikke en skid, altså i Odinsgade. Der var bare nogle bryggeriarbejdere og sådan nogle andre. Det var sgu meget skæg, faktisk. Men det var også lidt tragisk, de der små lejligheder. En af grundene til, at jeg flyttede til Sverige, det er, at jeg jo satte mit bo i en toværelses eller treværelses. Mere på Nørrebro, det gider jeg simpelthen ikke. Derfor jeg flyttede herop til Sverige. Så man kan sige, at jeg er godt i ly for både politiet og de autonome herop. De kan sgu ikke finde hop. Undtagen, de får en kørevejledning. Derfor kan man sige, at det er meget nemt at sidde og snakke om de autonome. Jeg er sgu stor beundrer af de autonome faktisk, at de bliver ved. Men jeg beundrer ikke de smadre vinduer i små forretninger, små forretningsejere. Så det synes jeg ikke, at der er grund til. De sidder der. Jeg kan godt lide de smadre McDonald's, ikke? Men hvis der ryger en lille manufakturhandler, der sidder berøvende i klippen mellem
Skamlingsbanken og Nationalbanken. Det synes jeg er synd for ham, ikke? Og der er det svært at skille, når volden kommer op i et niveau, der hedder brosten, molotov cocktails, pistolskud, politistave osv., ikke? Men en ting har uroligheden på Nørrebro afsløret, det er, at dansk politi er totalt udueligt. De bliver styret efter regler fra 1895, og hele politiets organisation er gammeldags, så der brager. Det kommer aldrig til at fungere godt. At være politibetjent er ikke sjovt, for når du først er indrulleret i politikorpset, du har ingen chance for at stige i graden. Du er at blive en dum betjent. Du får ingen efterskoling, du får ikke en skid. Du render rundt af en dum betjent hele livet. Der har de autonome alligevel den chance, de kan snusse ud af det. Men en panser, han hænger på lortet, ikke? Og kommer aldrig ud af, altså, de kan godt grine af dem, ikke? Vi havde et valgsprog, der hed, i gamle dage, kan jeg huske, er du dum, sløv og uintelligent? Tag chancen at blive politibetjent. Og der var mange, der tog chancen, ikke? Og jobbet er ikke udviklende for noget som helst. Så jeg er faktisk mere ondt af politifolkene end deres ofre næsten. Det, der hedder succesdrengen i dansk kunst nu, det er jo ved at blive lidt af en frase. De laver stort set ikke andet, end at vi andre lavede for et halvt århundrede siden. Nu bliver de bare professorer på Kunstakademiet for det, ikke? Det er den officielle danske kunst, og den bliver så sendt rundt for meget dyre statspenge rundt omkring i verden. Og det synes jeg, der er udmærket, og det er nogle søde fyre og sådan noget, men altså... Der er ikke meget kontroversielt i det, der sker. Jeg synes heller ikke, der er meget nyt, og det er næsten det værste. Det, der går ud på nu, det er at få succes i den, det vi kalder for kulturindustrien. Hvis der bliver succes i kulturindustrien, så er den skidegod. Og mere vil du se også, at kunstfonder og sådan noget, de retter sig ind efter det der kulturindustrien. Man skal ikke have en kommerciel succes i kulturindustrien. Fordi så er man noget, så kan man repræsentere Danmark. Så nu har kunsten fået to opgaver. Det ene, det er at gøre reklame for den danske stat, Gud, Konge og Fædreland. Og den anden, det er så at få succes i kulturindustrien. Derfor bliver samtidig med, at pengene bliver mere og mere dirigeret ind i få lommer i Danmark, statspengene, så bliver det altså mere og mere kommercialiseret. Dansk kunstliv er gennemkommercielt, og det retter sig kun ind efter at få kommercielt succes. Det har vi aldrig gjort, nogensinde. Tværtimod, vi har betalt dyre domme for at få lov at male på plankeværker, i det vi har fået den ene bøde efter den anden, ikke? Og blevet kørt op og gennembanket af politiet og sådan noget. Jeg synes, der er en grænsforskel mellem en indvandrer fra Tyskland, der hed Arthur Købke, der lavede et avantgarde-galleri i begyndelsen af 60'erne, hvor alt det nye Europas kunst kom op. Eller Asger Jorn og os, der var samtidig i gang med situationistisk bevægelse. Der var en, det man kalder en subversiv bevægelse, i det vi ville omstyrte verdensordenen, ikke? Den gældende kulturelle verdensorden. Og mens jeg siger det her, så bliver det samtidig mørkere. Det passer meget godt med lyset. Mens vi vil omstyrte verdensordenen, så trækker tordenskyerne op i horisonten. Det er lige sådan, det skal være. Måske bliver der regnvejr efterhånden. Men sådan det. Jeg synes, at kommercialismen har bredt sig i en ekstrem grad. Succeskriterierne er ikke mere indholdet. Det får du se, at mange unge kunstnere spørger, de handler ikke om indholdet. Det er mystifistiske bøger, hvor der bare bliver skrevet et eller andet sludder, og de er hurtigt lavet, og det bliver banket af. Kunsthistorikeren skriver lange, lærte artikler, som der hverken er hoved eller hale på. De forstår det sgu ikke engang selv. Det er en dal, der er for øjeblikket i hele verdenskunsten.
som jeg synes minder meget om salonkunsten i slutningen af sidste århundrede, hvor der kom en helt ny type kunst ind på verden, i verden. Og om kunsten så kan komme fra sådan nogle, hvad skal man sige, sådan nogle samfundsomvæltende grupper som situationisterne eller de autonome, det ved jeg ikke. Men jeg synes, at den er, det er meget salonkunst, og det er meget statskunst, og det er meget ekstremt kommercialiseret. Du kan ikke høre et kulturprogram i Danmarks Radio, uden du hører anden rangs rockmusik. De synes, det er så dejligt, så der, hvor er det dejligt at høre sådan noget dårlig rockmusik. Jeg kan sgu da bedre lide en sømandsvalg, så hvis jeg endelig skal sige noget. Det var der sådan lidt bedre, ikke? Og nu er Mick Jagger ved at lave en film om, hvor genkommercialiseret og svindelagtig hele rockbranchen er. Jeg tror, den var ved vække eftertanke i mange mennesker. Jeg synes ikke, så også musikken for øjeblikket, den kører meget på tilbageskuende elementer. Der kommer ikke nogen nye typer af rockmusik mere. Den er også været med at forny sig stort set. De finder på lidt nye navne og lidt nye stjerner og sådan noget, men klangen, orkesterklangen, rytmen, tæppebankeren, der ligger der bagved, som nu kan fås på maskine i 20-30 for 50 forskellige udgaver, det er det samme. Hele tiden får man den der tæppebanker. Det er da meget hyggeligt, og det virker meget trygt, ikke? Men altså, der er ikke nogen nyskabende kunst i det. Og det synes jeg egentlig er mit indtryk af modernismen i vores tid. Hvad der sker i fremtiden, ved jeg ikke. Men I må regne med, at jeg ser så mange store internationale udstillinger som muligt. Jeg ser i hvert fald alle de vigtigste store udstillinger af ung kunst. Og jeg synes ikke rigtigt, der kommer noget, som siger, tak skal du have. Det har jeg aldrig set før. Så det er mit svar på spørgsmålet om modernismen i vores tid. Den er lidt tyndbenet. Den er kommercialiseret. Den er autoritetstro. Den køres af stater og offentlige myndigheder. Eller af enormt rige kapitalister. Jeg kunne godt forestille mig, at fra fattige miljøer eller små miljøer, der vil komme en helt ny ånd, som kan bære videre nu i de næste århundrede. Men forløbet kommer den altså ikke til orde. Og det er lige nøjagtigt det, som autonome grupper har fortalt mig. Nemlig al den debat og al den liv, der er der, det interesserer folk sig ikke, for de interesserer sig kun for, når folk får nogen på huden, når der flyver lidt brosten igennem luften, ikke? Og sådan stiller du også spørgsmålet. Er der bare brosten, ikke? Selvfølgelig er det sgu da ikke bare brosten. Og vi var sgu da heller ikke selvfølgelig bare, bare ballade i det kongelige teater, altså. Sådan er det. Og måske kommer det nye fra de miljøer, jeg ved det ikke. Jeg kan i hvert fald ikke rigtig overskue det for øjeblikket. Spiralen. Bemærk, hvorledes den drejer og snor sig i det uendelige. Bemærk, hvorledes deres øjne bliver tungere, de bliver tungere, de falder igen.
dyb transe. Deres arme bliver slappe. Deres knæ bløde. De føler dem rolig. De føler dem veltilpas. De tænker kun på TV-stop. De er nu i min magt. Når jeg knipser med fingrene, tager de telefonen. De drejer 35 36 00 22 og spørger hvordan og hvorledes. De bliver journalist. Produktionsmedarbejder eller tilrettelægger. Husk, at de er helt i min magt.